I den her video, der skal vi se på, hvordan man afstemmer reaktionsskemaer, og vi kommer ind på, hvordan man gør det. Så går jeg to eksempler igennem, og til allersidst, så vil der også være nogle links til nogle opgaver, hvor man selv kan få lov til at teste sig selv. Grunden til, at vi afstemmer reaktionsskemaer, det er fordi, at vi gerne vil forudse, hvor meget stof vi skal bruge i en kemisk reaktion, og vi vil gerne forudse, hvor meget stof vi får dannet i kemiske reaktioner. Med nogle lidt mere præcise fagord, så vil vi gerne vide, hvor mange reaktanter vi skal bruge, altså de stoffer, som vi reagerer med hinanden. Og vi vil gerne vide, hvor mange produkter vi får dannet. Og produkterne, det er altså de stoffer, som vi har, når vi er færdige med den kemiske reaktion. Det vil sige, reaktanter er de produkter, som vi reagerer med hinanden, der står til venstre for reaktionspilen her. Og produkterne på højre side her, det er de stoffer, som vi har, når den kemiske reaktion er færdig. Hvis ikke at man synes det her med at afstemme reaktionsskema er særlig intuitivt, så kan det godt hjælpe at tænke på bageopskrifter. Hvis vi ser på en bageopskrift her, så kan vi se, at vi får at bruge nogle kemiske ord. Vi har nogle reaktanter her og et produkt. Vi har mel, vand og gær, vi kan blande sammen. Så kan de reagere med hinanden, og vi kan få lavet pizzabunde. Og det her, det er selvfølgelig meget fint at vide, og det her, det er et, man kan sige, et eksempel på et reaktionsskema, der ikke er afstemt, hvor vi får, man kan sige, vi får at vide, hvilke stoffer det er, vi har som reaktanter og produkter, men vi får ikke at vide, hvor meget vi skal bruge at være. Og det kan jo ellers være meget fint, fordi i en normal bageopskrift, så vil der jo stå noget lignende det her, at man skal bruge for eksempel 500 gram mel og 250 ml vand, 25 gram gær, og så kan man få lavet to pizzabunde. Og at afstemme et reaktionsskema, det er sådan set at få fundet ud af, hvad de her tal, der står foran hver enkelt forbindelse, skal være. Og på den måde, så kan vi altså, når vi er færdige med at afstemme reaktionsskema, så kan vi se præcis, hvor meget skal vi bruge af hver enkelt reaktant, til at få lavet, hvor mange af hver produkt. Så det er meningen med det hele. Måden på, vi kan gøre det her, det er, at vi har en lov i kemi, der siger, at kemiske reaktioner, eller i kemiske reaktioner, der forsvinder der ingen atomer, og der er ingen atomer, der bliver dannet. Kemiske reaktioner er jo sådan set, man kan sige, et sted, hvor at atomerne bytter plads med hinanden, men der er aldrig nogensinde nogen af dem, der forsvinder. Man har forskellige forbindelser, som bliver dannet og som forsvinder, men atomerne bytter sådan set bare plads, og man kan sige er byggestenene i de her nye og gamle forbindelser. Men det her princip, det betyder jo så også, at der skal være lige mange atomer af hver eneste grundstof på både højre og venstre side i et reaktionsskema, og det er det princip, som vi går efter at opfylde, når vi afstemmer reaktionsskema, for vi ved, at hvis ikke at det her princip er opfyldt, så er det ikke afstemt rigtigt. Så her har vi for eksempel en reaktion mellem dihydrogen, som er en gas, og difluor, som også er en gas, hvor vi får dannet hydrogenfluorid, som også er en gas. Og hvis vi kort opskriver sådan et skema her, hvor vi skriver alle grundstofferne, vi har i hele reaktionsskemaet, og så skriver vi en venstre og en højre side, så kan vi tælle her, at fluor, der har vi har 0 fluoratomer i den her forbindelse. Vi har to i den her forbindelse, og vi har en i den her forbindelse. Og det skriver vi så hernede. To i alt på venstre side, en på højre side. Det samme med hydrogen. Her har vi to hydrogenatomer. Her har vi 0 hydrogenatomer. Og her har vi et hydrogenatom. Så igen to og en. Så den her reaktionslinje, eller reaktionsskema, det er altså ikke afstemt, fordi at der er et forskelligt antal af både fluoratomer og hydrogenatomer på venstre og højre side. Måden vi så får det her reaktionsskema til at stemme, det er, at vi sætter koefficienter ind for nogle af de her forbindelser. Så ligesom med pizzaopskriften, der handler det her om at fortælle, hvor mange gram mel, hvor mange milliliter vand og hvor mange gram gær skal vi bruge til at få lavet et eller andet bestemt antal pizzabunde. Og lige for at holde styr på, hvorfor nogle fagord vi bruger om hvilke ting, så har vi her vores reaktionsskema igen. En forbindelse, det er altså, når vi har flere atomer, der sidder sammen. Så hydrogenfluorid er en forbindelse. Man kunne også godt sige difluor.
var en forbindelse, og dihydrogen er også en forbindelse. Inden i hver forbindelse, eller hver forbindelse, er bygget op af forskellige atomer. Så hydrogen er et atom, og fluor er et atom, der tilsammen laver en forbindelse herover. Og koefficienterne, det er altså så de tal, vi skriver foran hver enkelt forbindelse. Og når vi afstemmer reaktionsskema, så er det kun de her tal, her på de røde pladser, som vi må ændre på. Vi må ikke gå ind for eksempel og skrive H3 i stedet for H2 her. Fordi så ændrer vi på, hvorfor den forbindelse, vi har med at gøre, og det må vi ikke. Et kemisk reaktionsskema viser allerede, hvilke reaktanter og hvilke produkter, vi skal bruge til vores reaktion. Og det eneste, vi skal afstemme, er altså bare tallet, der står her foran. Det er lidt ligesom, hvis det her var en bageopskrift, så hvis man ændrer de her tal hernede, så ændrer man jo på, hvilken forbindelse, altså hvilke ting det er, man blander sammen. Så det vil svare til i bageopskriften, at hvis man bare kunne ændre det her tal, så kunne man sige, at i stedet for at putte mel i vores pizza, så kan vi bare putte sukker i. Og det går altså ikke. Så det er kun tallet her foran, hvor meget vi skal putte i af hver, vi kan få lov til at ændre. Hvis vi så på vores forbindelse før, så havde vi jo, at der var, lige før var der to fluer på venstre side, to fluer på højre side, og nu har jeg så lavet en ændring her, hvor vi siger, okay, hvis det her skal stemme, så kan vi jo sætte et total her for en hydrogenfluorid, hvorved at vi kan se, at så kommer der til at være to gange fluor, der kommer også til at være to gange hydrogen. Og hvis vi altså indsætter det her total som koefficient for en hydrogenfluorid, så kan vi se, så kommer det altså til at stemme. Så kommer der til at være to fluoratomer på venstre side, dem har vi her, to fluor på højre, to i den her forbindelse, som er her, og det samme med hydrogen, to hydrogenatomer her, og to her. Det vil sige, hvis vi gør det her, så stemmer reaktionsskemaet her, og så er det her altså en korrekt opskrevet reaktionslinje, der kan fortælle os, hvor mange atomer eller hvor mange forbindelser af dihydrogen og difluor, der skal bruges for at få dannet en bestemt mængde af hydrogenfluorid. Så det her er rigtigt, og når vi er nået frem til, at de her to eller de her tal for alle grundstoffer er det samme, så er vi færdige. Godt. Så til vores første eksempel. I vores første eksempel, der ser vi på fosfor på fast form, som reagerer med dibrom, som er en gas, og for dannet fosfor tribromid, som er en væske. Vi starter med at skrive skemaet her op, hvor mange af hver grundstof har vi på henholdsvis venstre og højre side. Fosfor, der har vi et fosforatom her, vi har 0 her, og vi har 1 her. Så 1, 0, 1. Altså 1 på venstre side, 1 på højre side. Af brom, der har vi 0 her, 2 her og 3 her. Så 2 på venstre side, 3 på højre side. Det vil jo egentlig sige, at fosfor ser fint nok ud, så den behøver vi ikke gøre noget ved. Men vi er nødt til at gøre noget ved det her med brom. Så hvordan kan vi gøre, eller hvorfor nogle tal kan vi indsætte herop, for at få de her to, eller for at få højre og venstre side til at være lige i forhold til brom. Jamen hvis vi nu indsætter et total foran den her forbindelse, så vil vi have 2 gange 3, altså 6 bromatomer. Og så kunne vi indsætte et tretal foran den her, så vil vi have 3 gange 2, igen 6 bromatomer. Og så vil vi bruge med sådan set stemme, så det prøver vi at gøre. 3 og 2. Og vi tæller igen og kan se, yes, nu er der 6 brom på venstre side, og der er 6 brom på højre side. Men når vi indsætter den her koefficient foran forbindelsen her, så kommer der ikke kun flere bromatomer, der kommer også flere fosforatomer. Så nu har vi lige pludselig fået lavet to fosforatomer på højre side, som jo ellers før stemte. Og det er sådan set meget normalt, når man afstemmer reaktionsskema, at man kan sagtens have noget, man skal sagtens starte med et eller andet grundstof, som stemmer, og så når man begynder at få alle de andre grundstoffer til at stemme, så kan man få rykket rundt i noget af den balance. Og det skal man sådan set ikke være bange for, det er helt fint. Man kan sige, så længe man lander på, at man kan få tallene til at stemme. Og det er jo egentlig meget nemt her, fordi vi kan se, at okay, hvis vi så har to fosforatomer her, så kan vi jo bare sætte et total foran den her fosforbindelse, så vil vi jo også få to på venstre side.
Så det gør vi da bare. Bingo. 2 gange 1. Så nu har vi 2 fosfor på venstre side, 2 på højre side, 6 brom på venstre side og 6 brom på højre side. Det vil sige, det her reaktionsskema er nu afstemt. Så det vil sige, 2 fosforatomer kan reagere med 3 dibrom forbindelser og få lavet 2 fosfortribromid forbindelser. Super godt. Godt. Så har vi eksempel 2. Her har vi fast natrium, som reagerer med flydende vand, og det får vi altså til at danne dihydrogen på gasform og natriumhydroxid på fast form. Her har vi så at gøre med 3 forskellige grundstoffer, natrium, hydrogen og oxygen. Og hvis vi tæller igen, natrium har vi 1 af på venstre side, vi har 1 på højre side. Hydrogen, der har vi 2 på venstre side, vi har 2 her på højre side, og så har vi også 1 her, så det vil sige på venstre, på højre side, der har vi 3 i alt. Og oxygen, der har vi 1 på venstre side og 1 på højre side. Så natrium stemmer og oxygen stemmer, så det er kun hydrogen, vi skal gøre noget ved. Så hvad kan vi gøre ved det her? Her med 2 på venstre side og 3 på højre side, så må vi jo skulle sætte flere ind på venstre side i hvert fald. Så hvis vi nu skriver 2 foran H2O her, så får vi 4 hydrogenatomer i alt. Det er jo for mange, så hvis vi gør det, så skal vi også gøre noget på højre side. Og der kan vi se, at hvis vi nu sætter et total foran den her natriumhydroxid forbindelse, så får vi 1 hydrogen mere. Så vi kommer op på 2 her i stedet for 1, og der er i forvejen også 2 her, så det må være 4 i alt, så det kan vi godt gøre. Så 2 foran her, 2 foran her, så får vi i alt 2 gange 2, 4 hydrogenatomer på venstre side, og på den her side får vi 2 gange 1, altså 2, plus de 2, der allerede er på dihydrogen her. Så det er også 4. Så det er rigtig fint. Så fik vi også i den her forbindelse ændret ved oxygenatomerne, men der kan vi se, der fik vi ændret dem lige meget, så nu er der bare 2 af hver på højre og venstre side, så det er meget fint. Men natriumet fik vi også ændret på her på højre side, så nu er der kommet 2 natriumatomer. Men så stadigvæk kun er 1 på venstre side. Hov, det gik lidt stærkt, men ja, det nemme at se er jo, at hvis vi så skal have lavet 2 på venstre side, så kan vi bare sætte et total foran natriumforbindelsen her, og så kommer vi frem til at have 2 og 2, 4 hydrogen og 4 hydrogen, 2 oxygen og 2 oxygen, og dermed så er den her forbindelse også afstemt. Her kommer jeg lige til at sætte nogle links ind til nogle forskellige opgaver, jeg har lavet. Der kommer til at være 3 sværhedsgrader, en 1, 2 og 3, og de er opbygget på den måde, at i 1'eren, der skal man bare afstemme, man kan sige, en forbindelse i et reaktionsskema. I 2'eren skal man afstemme 2, og i 3'eren, der skal man så afstemme et helt reaktionsskema, ligesom jeg har gjort i den her video. Men jeg vil anbefale, at man starter med 1'eren, og så kører videre til 2'eren, og så til 3'eren. For man skal helst kunne afstemme et reaktionsskema, ligesom man gør i 3'eren, men start bare, hvor det er nemt. Og hvis du synes, at 1'eren er for nemt, så gå direkte videre til 2'eren eller til 3'eren.